Glædelig jul. Glædelig jul, min skat. Glædelig jul, mor og far. Esther, bare det snart er jul. Jamen børn da, det er det allerede i aften. Er det det? Jubi! Og se, nu sneer det. Altså, mor og far, det bliver den bedste jul i år. Fars karisma kan mærke det nu. Det bliver årets bedste jul for mig og min fru. Hele familien skal komme. Vi skal have det rigtig hyggeligt. Sidste jul var ikke så god, og året før var ingen af os på telefon. Men nu er alle ting glemt. Vi skal have det rigtig hyggeligt. Nu er det snart jul, børn. Ja, så kommer bedstemor og bedstefar og moster Jonna. Vi skal have gaver. Ja, børn, I skal have mange gaver. Og I skal blive en lille smule overgivet af al den opmærksomhed. Men ikke for meget. Nej. Glædelig jul, min skat. Lars Christian, min smarte lillebror, ringer på med konen Ellen, der er temmelig stor. Hun bliver altid alt for hurtigt fuld, og så vræler hun og drejer omkuld. Hej, monsterhut. Og hendes nyeste mand, der siger knægt, og den er skudt af tør, den an fjæset der på sit fuldeste blus, når han giver sin rut en blonde skovtustrus. Så hyggelig. Fars fætter, som ingen kan lide, giver konen gaver for et par tusind eller 10. Det er fordi, han har kysset på nogen, mens alle så det, og det var vist ikke på hans kone. Kom så børn, dans om træet, syng bare med på halleluja. Min Gud, min kone kaster sovsen efter Ellen. Jeg står desværre lige midt imellem, og farfar står og lover mine børn, at de får en computer hver af mig, når de fylder 12 år. 12 år. Nej, fætter John har fundet whiskyen, så er freden forbi. Farfars gebis, det har sat sig på tværs. Pebernødderne fra Netto var fra 79. Så farmor tager hans testamente frem. Nu skal vi have det rigtig hyggeligt. Nu løber alle rundt og skriger hinanden. Min bror er ved at gøre sig til enkemand. Nu skal vi bare hygge. Nu skal vi have det rigtigt. Nu skal vi have det rigtig hyggeligt. Nu løber alle rundt og skriger hinanden. Min bror er ved at gøre sig til enkemand. Nu skal vi bare hygge os. Ja, vi skal have